Godmorgen. Hvad så? Var du sammen med Cecilie i går? Det er jo næsten noget af det. Fuck en lortedag, mand. Jeg kan bare ikke glemme, hvordan Benson er flippet ud i første time. Jamen, du kom jo også en halv time for sent. Du ved godt, mig og Thijs, vi er jo ikke lige de hurtigste. Ja, men synes du ikke, at Thijs han virkede lidt underlig i dag? Nej, jeg lagde ikke mærke til noget. Men han var altså mærkelig. Altså, bortset fra, at han gik en time før os andre, så lagde jeg altså ikke mærke til noget. Selvfølgelig, så kan Thijs-drengen jo bare have haft en dårlig dag. Ja, måske. Ses vi hjemme med mig senere? Ja, 7:00. Find med mig. Kan du finde noget? Nej, har du ikke andet? Nej, resten ligger på computeren. Okay. Så kan det være lige meget. Har du hørt om mordet i går? Jeg så noget om det i TV-avisen. Ja, men for at være helt ærlig, og det lyder lidt langt ud, så tror jeg faktisk, at jeg drømte det i nat. Helt ærligt. Det var fordi, at i morges, da jeg var på vej til skole, kom jeg forbi det der hus der, hvor de har spadet med politibånd, og det lignede bare min drøm 100%. Spooky. Ja, helt vildt. Altså, men det kan jo selvfølgelig bare være en tilfældighed. Har du hørt om de to mor? Hvad? Han gjorde det, mand. Der var der hakke, man. Hvad snakker du om? Det var pakkeren fandme også, mand. Helt sikkert. You